Jeg kan virkelig godt lide nødder, men står valget imellem en pose slik og en pose nødder, så ved jeg godt, hvad jeg vil vælge. Selvfølgelig fordi jeg godt kan lide slik, men mest af alt på grund af prisen. For nødder er jo helt vildt dyre. Men hvorfor er det egentlig det? Lad mig forklare. I 1922 fik vi en importafgift på nødder. Dengang havde man ikke samme kendskab til næringsindholdet i nødder, som vi har i dag. Og underligt nok fik hver nød sin helt egen afgift. Og hvis vi kigger på den danske favorit, mandlen, betyder det, at du alene i afgifter betaler 13,89 kroner kiloet, hvis den er med skal, og 27 kroner og 62 øre kiloet, hvis den er uden skal, og 33,06 kroner kiloet, hvis den er hakket. Og hvordan man er kommet frem til de her tal, det er der ikke nogen, der ved. Vi er faktisk det eneste land i verden med afgift på nødder. Og som om det ikke var nok, er det dyrere at importere mandler end for eksempel vingummi, tyggegummi, sodavand, bolsjer, karamel,